Ja, det er røgne bananer. Og hvorfor nu det? Tja, er befolkningen blinde, eller lever vi på løgne? Er Danmark en bananstat, som nogen hævder? Eller er det en retsstat? Det skal vi prøve at se på. Hvis du i din uvidenhed pludselig bliver sigtet i en grov sag, så tager du den med ro, fordi du ved, du er uskyldig, og fordi du tror, at Danmark er en retsstat. Du ved, du er uskyldig, indtil det modsatte er bevist. Men sådan er det ikke i Danmark. I Danmark dømmer man i hundredvis af sager uden beviser. Risikoen for justitsmord, et slag på tasken, er 50-50. Man dømmer på, hvad man tror, ikke hvad man ved. Politi, anklagemyndighed, domstolene og politikerne fodrer os med løgnene og manipulerer med sandheden. Man har travlt med at bilde befolkningen en løgn ind og nedgøre andre lande, som vi normalt under at sammenligne os med, og myndighederne gør, som om de er hæderligheden selv. Sandheden dokumenteres her. De er jo teknisk set uskyldige, indtil de bliver dømt. Vi skal jo huske på, at de her mennesker er uskyldige, indtil de er dømte. Sådan er man jo teoretisk er uskyldig, indtil man har fået sin dom. Hvem har fejlet i den her sag for dig at se? Ja, det har politikerne jo, kan man sige, og i sidste ende justitsministeren. Du er uskyldig, indtil du er dømt. Denne fortolkning er klar i strid med menneskerettighederne, som Danmark har medunderskrevet, og uskyldsformodningen, der siger, at du er uskyldig, indtil det modsatte er bevist. I Danmark har man snigløbet befolkningen og indført en slags modsat bevisførsel, og skulle systemet sidde inde med beviser for uskyld, bliver de skjult. Den europæiske menneskerettighedskonvention lyder, artikel 6, man har ret til en retfærdig rettergang. Konventionen og uskyldsformodningen er således krænket, hvis du bliver dømt, og du er blevet nægtet eller hindret i at løfte det fulde bevis for uskyld. Og årsagen til, at kvinderne lyver om en påstået voldtægt, er blandt andet et stort behov for opmærksomhed, det vurderer en psykolog. Psykolog Tilde Hartvig ser på optagelser af en 16-årig pige, som har anmeldt en voldtægt, der aldrig fandt sted. Og han spørger, om jeg er blevet voldtaget, hvor jeg så siger nej. Men han bliver ved med at spørge, er du sikker, og har du gjort noget ved det? Og han bliver ved med at spørge, om jeg er blevet voldtaget. Hvor jeg til sidst så siger ja, fordi jeg følte, at han pressede mig til at sige ja, for ellers kunne jeg ikke få fred. Det er typisk de her sådan helt unge, meget, meget sårbare piger, som er meget påvirkelige. Sagen er fra 2005, hvor den 16-årige S anmelder 3 tilfældige drenge for voldtægt. Jeg var bange for at sige, at det ikke passede. Jeg var bange for at sige, at jeg havde løjet. En undersøgelse viser, at 18% af piger, der anmelder falske voldtægter, motiveres af et behov for opmærksomhed. 17% bruger den falske voldtægt til at dække over noget andet, såsom pinlig opførsel eller en løgn over for deres forældre. 15% motiveres af hævn og vrede. Hvis man nu ikke oplever, at forældrene ser en, eller møder en, eller snakker med en, jamen så kan det jo være en oplagt måde at få opmærksomhed på. I sagen fra 2005 bryder 16-årige S sammen under en af politiets afhøringer og tilstår løgnen. Det var en lettelse bagefter, kan man sige, at nu har man fået sagt sandheden, at det ikke var sandt, og man skulle ikke køre videre i det. Selvom 7% af alle anmeldelser er falske, dømmes kvinderne meget sjældent. Mange af dem, som har indgivet falsk anmeldelse, der rejser vi ikke sigtelsen, fordi det er svage, psykisk og på andre måder svage kvinder. Jeg kan stadig ikke rigtig sove om natten, fordi jeg hele tiden tænker på det, der er sket, hvad jeg har gjort og sådan noget. Jeg tænker meget på de drenge lige i øjeblikket, hvordan de må have det. Det er noget, der handler om pigen selv, ikke? Og noget i hende, et behov hos hende, mere end det handler om de drenge, mænd, hun rammer. Ja, drenge eller mænd og fædre. Og fordi det handler om pigen selv, så er det bare i orden at dømme drenge, mænd og fædre på løgne. Det er jo det, de siger. Inden for alle institutioner vil der være nogen, som er brodne kar. Nogen, som laver noget, der strider imod. Det er mennesker på godt og ondt. Det er vi alle sammen. Og det findes altså også inden for forsvaret. Det er ikke engle, der flyver rundt derinde. Nej, det kan godt være. Men brodne kar i de offentlige systemer, der kan ødelægge menneskers liv, er overhovedet ikke acceptable. Men svage drenge, mænd eller fædre skal dømmes på løgn og uden beviser. Husk nu på, at overfor mastodonten Danmarks retssystem, /staten,
der er næsten alle drenge, mænd og fædre også svage personer. Men husk også på, systemet er ikke en maskine, det er mennesker. Vel at mærke nogle særdeles ekstreme, kyniske nogen af slagsen, der er ligeglade med retssikkerheden. Jeg nævnte ikke piger, kvinder og mødre, fordi forskelsbehandlingen er så åbenlys. Men når det passer mastodonten, bliver nogle kvinder behandlet på samme måde. Antallet af alle falske anmeldelser om seksuelle overgreb er efter politiets egne tal 7%. De regner jo ikke justitsmord med. Der dømmes typisk uden beviser eller med skjulte modbeviser for uskyld, så chancerne for at dømme forkert er 50-50. Måske endda overvejende mere. Måske er det 50% ud over politiets egne tal. Det vil sige, op til 57% af alle anklager kan være falske. Danmark kan sammenligne sig med andre skandinaviske lande. Daværende appeldommer i Norge, Trygve Lange Nielsen, fortæller, at det er en skrøne, at piger ikke lyver, og mener, at der højst er et par promille af alle piger, der bliver offer for incest. Det vil sige, der kan være op til 6.000 offer for incest i Danmark. Men hvor Red Barnet og andre organisationer i Danmark prøver at overbevise danskerne om, at der skal langt over 10% på anklagerbænken for incest. Det vil sige, at Red Barnet mener, der begås over 60.000 incestovergreb mod børn i Danmark. Man skulle mene det så absurd, at alle ville ryste på hovedet af det. Ikke desto mindre bliver løgnene slugt råt. Red Barnet med flere er en ren heksekedel i sager om incest. Inden for alle institutioner vil der være nogen, som er brodne kar. Nogen, som laver noget, der strider imod. Det er mennesker på godt og ondt. Det er vi alle sammen. Og det findes altså også inden for forsvaret. Det er ikke engle, der flyver rundt derinde. Anklagerne bruger i flere tilfælde en paragraf, som ellers var tiltænkt rockere, til at holde politiets materiale hemmeligt for forsvarerne og den anklagede i ellers ganske almindelige straffesager. Rockerloven blev indført for at beskytte mennesker, der vidner mod tiltalte rockere. Men meget tyder på, at anklagerne i stigende grad bruger muligheden for at hemmeligholde materiale for forsvarerne, også i andre sager som økonomisk kriminalitet, seksuelle overgreb og narkokriminalitet, der ikke er organiseret. Der er ingen tvivl om, at når anklagemyndigheden får yderligere beføjelser, og politiet får stærkere muligheder, så bruger de det i stadig stigende grad, fordi succesen er jo åbenbar for set fra deres side. Det betyder, at vi alle sammen udsættes for, at vores retssikkerhed bliver begrænset, hvis vi skulle komme i en situation, hvor vi bliver tiltalt i sådan en sag. Det mærkede en af advokat Claus Nørgaards klienter, som var tiltalt for seksuelle overgreb. Politiet hemmeligholdt imidlertid materiale, og advokaten forsøgte hele vejen til Højesteret at få det uden held. Kun ved at bruge et smuthul i loven fik advokaten materialet, og det blev afgørende for, at dommerne frifandt hans klient. Det havde jo i hvert fald i første række afgørende betydning for min sag. Risikoen for retsstaten og princippet om fair trial bliver krænket er altid til stede, når dele af materialet i sagen er skjult. Det indeholder kimen til et justitsmord. Vi skal jo huske på, at de her mennesker er uskyldige, indtil de er dømte. Inden for alle institutioner vil der være nogen, som er brodne kar. Nogen, som laver noget, der strider imod. Det er mennesker på godt og ondt. Det er vi alle sammen. Det er ikke engle, der flyver rundt derinde. Folk i systemet misbruger enhver mulighed for at berige sig. Landets love er ingen hindring. De ved, hvordan den skal kringles. Vi ser det gang på gang, at medier får fat i lyssky handlinger. Også det prøver brødne politikere på at hindre ved at indføre såkaldt offentlighedslove, der slører sandhederne. En undersøgelse viser, at 18% af piger, der anmelder falske voldtægter, motiveres af et behov for opmærksomhed. 17% bruger den falske voldtægt til at dække over noget andet, såsom pinlig opførsel eller en løgn over for deres forældre. 15% motiveres af hævn og vrede. De sidste 50% må være dem, der motiveres af penge i erstatning. Det er ikke pænt at sige det, men det må frem. Retten på vrangen. I visse slags sager, hvor dommerne tilsyneladende har fået frie hænder til at behandle sager, som sager fra den mørke middelalder. Dommerne kører efter nogle gamle autoritetsnormer for autoritetens skyld,
og som er en efterklang fra dengang man brændte hekse på bålet, og overhovedet ikke har kontakt med nutidens normer for retssikkerhed og retfærdighed. Hvad dommeren tror, er altid det rigtige. Du er skyldig, når du er dømt. Ikke som uskyldsformodningen siger, du er uskyldig indtil det modsatte er bevist. Mange justitsmord vil ske,